Okay, klar. Hej guys, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Peter. Ja, det skal vi. Og skal vi lige tage et kig på, hvad for en vi skal få i dag af achievements. Vi har tænkt os at få $19 Fortnite card. Fortnite. Og bare lige så I ved det, så hvis vi lige går ned i vores basement, ikke? I skal først få et basement. Her er en kø. Man skal være ret god, hvis man skal have den achievement. Og så skal de her, det er sådan nogle, man bestiller i en cave. Så man skal også have mange penge. Så skal man bestille det her i en cave. Altså i den der cave. Den der lige cave, vise, der hvor derovre. caven er. Men vi har lige gjort det i videoen, så jeg ikke skulle sidde og se på det. For det kan godt tage lang tid. Det tog, Ja. det tog faktisk en halv time. Ja, det var helt tiden mig, der bare tog, for, så blev han skræmt, altså så bare ikke for gjorde lige at, ja. Altså bare for at få de der. Men så får man det der card, og hvis man gør det på hard, så får man no more Fortnite. Men den kommer vi til senere. Ej, dumme lort! Og så spiser du den bare, altså. Ej. Hey, så er det godt, der ikke er nogen trafikbilister her. Så skal vi have 2 pakker matches og et Fortnite card. Det tager jeg. Jeg tager Fortnite. Cardet. Og så bare så I ved det, så når I gør det på, og husk, når I gør det på hard, så skal I altså huske, at I skal, at det skal sne, før I kan få den. Bare lige. Men det kommer vi til senere. Nej, lad være, Albert. Du kan bare trykke på trafiklyset. Nej, jeg vil op på min... jeg vil op. Albert, jeg lukker døren. Og bare lige husk, at I skal tjekke vores Among Us video. Det par Jeg er oppe i min træhytte. Jeg er oppe i træhytten. Jeg vil lade være med at stå op på godt den lyskryds. lyskryds. Er der noget for dig? Men det er da bare så uforskammet. Nå, jeg vil ikke. Og husk, alle dørene skal være lukket, når man får den. Så når man får Fortnite card achievement. Nå, men Emil, hvor er du? Nej, jeg kom til at gå ud uden jeg stjålet noget. Nå. Debit. Nå, kom. Har du Fortnite-kartet? Nej. Jesus. Ja. Jeg har matchesnes. Og bare lige så jeg ved det, altid tænd kakkelovnen. Det hjælper. Så ja, nu køber jeg den her gang. Fister med dister. Med lister. Bilister. Hvordan kan du have en gun ud af ingenting, bro? Men hvor bliver V-boksene så bare sendt til os automatisk? Jeg ved om det er nogen... Lad os komme ind i det. Så tænder vi lige kakkelovnen. Og så er vi nede i basementet. Nej, du skal tænde dem hernede. Nej, vi skal lige lukke alle døre. Ja, men du skal tænde dem hernede, tror jeg. Jeg lukker lige alle dørene. Jeg sacrificer nu, Albert. Vent. Jeg lukker alle dørene. Men I behøver ikke at åbne lemmen. Nå. Tænd alle, Albert. Godt. Fortnite. Nej, vi sacrificer mig alligevel. Fortnite. Ups. Det gør ikke noget. Og til sidst, the Fortnite. Jeg kan ikke sætte den ind. Sacrifice. Det står der ikke. Ej, så må jeg da bare selv købe et. Bare bliv dernede. Nej, du står der, Albert. Du er bare så irriterende. Og hvis jeg kigger på den her video efter, så står det selvfølgelig, at du kunne. Løb.
Okay, der er ikke nogen vej op. Er bare... Hvad sker der? Jeg er med i achievementen. Sammen. Hvad sker der? Come on, Fortnite card. Men jeg tror vi skal gå. Jeg flyver. Nice. What the fuck? Au. Og lige min... Hvorfor ramte den mig i pikken? Den er da ond. Og når man kigger herop, så kan jeg se ingenting. Okay, vi ranker on. Help. Au. Nej, der er alt for meget Fortnite, Albert. Der er alt for meget Fortnite. Jeg vil have det der store. Fortnite cards. Fortnite. Kæmpe Fortnite. Lidt en Fortnite card. Hvem vil have det? Mig? Jeg giver den væk. Alright, man, det er fandme for filmen. Okay, det er mange år. 420 år har han været stuck i Void. Kan du så give os for No More Fortnite i stedet for? Så Ja. sød. For den er Og nemlig specielt. Ja, men den har noget specielt. Peter! No! No! Nej! Fortnite. Yeah! Vi bliver sgu da rich af Raybox. Peter! Det var lige det kan mens jeg de havde en party. Det kan jeg da godt forstå, Peter. Hvorfor er han stadig glad? Det ved jeg heller ikke. Han sover nok. Med åbne øjne. Au. Thank you for my little 19 fruit account now. Let's get to the real check. Okay, nej. Nej. Peter. No. Nej. Peter. Nej. No. Et år senere. 1 year later. Hey, det er ikke så dårligt. Det ser da godt ud. Der er ingen forandringer. Det ser da meget bedre ud. Og fuglene synger. Der er ingen forskel. Det kan jeg ikke høre. Det skulle jeg ikke have sagt tidligt. Det ser ikke så godt ud. Det ser ikke så godt ud. Oh no. Men hvad skete der så? Det ved vi ikke. Men vi ses i næste video. Hej hej.